Glæd dig. Nu vender de alle sammen tilbage. Og sådan er det. Ja! Jeg hedder Magic! Nå, jeg undskyld. Jeg har fået et nyt navn. Jeg hedder Magic nu. Gør så, Peter! Gør så, Peter! Gør så! Jeg hedder fucking Magic! Jeg kan ikke få dig til at græde, altså. Ja. Jeg græder fucking ikke! Jeg er lidt mere en ven, tror jeg, end jeg er en lærer over for eleverne. Efter 3 måneder, så skal alt være nyt. Uger, briller, tøj, biler. Det er lige meget. Lige med undtagelse af damer. Det holder 3 dage. Eller 3 timer. 3 minutter. Glæd dig til en helt ny sæson af Danish Dynamite. Lige efter Zulu Awards. Du skulle være med som mental supporter. Skid andet.